Hej, velkommen til 3 Minutters Bibel. I dag der skal vi høre, da Paulus han fortæller jøderne om Jesus og om den kristne sekt, som de har bedt ham fortælle om i går. Og det finder vi i Apostlenes Gerninger, det 28. kapitel, fra vers 23 til vers 28. De aftalte et tidspunkt for et møde, og på den fastsatte dag kom et større antal mennesker til det sted, hvor Paulus boede. Han underviste dem grundigt om Guds rige og søgte ud fra Toren og de profetiske bøger at overbevise dem om, at Jesus er Messias. Han begyndte undervisningen om morgenen og fortsatte lige til aften. Nogle lod sig overbevise af Paulus ord, men andre ville ikke tro det. Da de tog derfra, diskuterede de indbyrdes frem og tilbage. Paulus havde sluttet med at sige, Helligånden havde ret, da han gennem profeten Esajas sagde til jeres forfædre, sig til dette folk. I hører, men forstår dog intet. I ser, men fatter dog intet. For dette folk går rundt med lukkede øjne, så de intet ser. De har ørerne tilstoppet, så de intet hører. Deres hjerter er tillukket, så de ikke føler anger eller skyld. Derfor kommer de ikke til mig, så jeg kan helbrede dem. Derfor kan jeg fortælle jer, at når I ikke vil høre, bliver budskabet om Guds frelse bragt ud til de ikke-jødiske folkeslag, og de vil høre efter. Se, her har vi fat i Paulus igen på sit bedste. Han fortæller om Jesus, og det her det er ikke nogen ny historie. Det er den måde, han har gjort det på hver eneste gang. Lukas han korter den noget ned her, men han gør, som han plejer at gøre. Han gennemgår skrifterne, deres egne skrifter, Toren, profeterne for dem, og siger, det her det er det, der er sagt om Messias, og nu er Messias kommet. Det er Jesus, som har gået her blandt jer. Så han gør det egentlig fuldstændig på samme måde, som han plejer. Og han får i virkeligheden også samme reaktion lidt, som han plejer. Nogen tror, og nogen tror ikke. Og det er altså Paulus' praksis, det her jøderne først, og så til og så til hedningerne bagefter, hvis ikke når nogle af jøderne ikke vil lytte her. Og det er også det, der sker her, og så bruger han citatet fra Esajas her, Esajas kapitel 6, om at de vil ikke høre, de vil ikke se, de har lukket deres hjerte og så videre. Og dermed bliver det så, at han siger, at så går han til hedningerne i den her by, han er i nu. Det er det princip, han har gjort alle de andre steder, han er kommet frem. Først i synagogen, nu de går nok hjem ved ham hernede, og så er det først i synagogen til jøderne, og så når de udelukkede ham, så prædikede han videre til hedningerne, som han var kaldet til. Og det er jo sådan med det her stykke fra Esajas her, det handler jo altså ikke kun om jøder, der ikke vil tro på Jesus. Det handler i virkeligheden, kan man, eller det gør det her, og det er det, der forudsiger, men i dag gælder det jo lige så meget end hver anden, som ikke vil tro på Jesus. At man egentlig ser, men man vil ikke se, hvad det er, man ser. Man egentlig hører, men man vil ikke høre, hvad der egentlig ligger i det, man hører. Og dermed så bliver ens hjerte lukket over for at tage imod Jesus. Og der er masser, der ser ting, der kunne gøre dem, kunne få dem til tro, men alligevel vælger de at have lukket deres hjerte. Sådan er det også i dag. Og vores opgave, kan man sige, er den samme som Paulus' her. Det var at tale om Jesus, om Guds rige, på trods af det her. Bliv ved med det. Accepter, ligesom Paulus også måtte, at nogen tager imod budskabet, og nogen gør ikke. Men vi må i hvert fald være budbringere af det livsvigtige, evigt vigtige budskab, som Paulus også er budbringere af, nemlig at Guds rige er kommet. Jesus er den ventede Messias, og det har relevans for alle mennesker i hele verden. I morgen skal vi have de allersidste vers af Apostlenes Gerninger, hele afslutningen der. Det er en abrupt og lidt speciel afslutning. Jeg glæder mig til at snakke lidt mere om den med jer. Men den skal vi have i morgen, og indtil da så må du have det fantastisk godt. Gud velsigne dig. Se med igen i morgen. Hej.